tror, vi skal vente med at lege med undervisningstimer. Ja, eller så. Må vi lige se, hvad der ser bedst, når du kommer over. Yes, you are. Det er det, jeg siger. Det er for det ser, når du kommer over. Det kan også være, der har en belysning i vejen. Yes, you are. Okay. Virker det? Kører det? Kør som du skal, venner. Kan I se mig? Er jeg flot? Hej. Så faktisk, jeg gør sådan her. Wait, what? Kører det som det skal? Har jeg stor skærm nu? Kan I høre mig? Alle lige tjek, der skal laves. Please do tell me, om det kører som det skal. Ja, hej Juicy. Er lyden okay? Igen, husk på, jeg kan ikke se chatten så meget. Det kan vi lige støvsuge op bagefter. Det er jeg glad for. Og lyden er også okay. Der er ikke noget problem med lyden. I kan høre mig klart og tydeligt. Eller skal jeg rykke mikrofonen lidt fra munden eller tættere på, så sig det endelig. Ja. Så sig endelig, hvis jeg lige skal rykke den tættere på min mund. Nå, jamen vi skal starte med at have stegt noget bacon. Bacon. Ja. Hvad kan man gøre det i? Tager lige en grød. Hvad er det med dig, Salem? Og den har også sagt IRL, eller hvad har den sagt? Hvad er titlen? Super, det er IRL. Fantastisk. Fantastisk, fantastisk. Nå. Comment. Salem, du skal ikke ned i nudlerne. Det er ikke der, du hører til. Du er en kat, ikke en pakke nudler. Det godt, den kan stå der. Hov. Det var ikke det, vi skulle lave. Hihi. Det er vi skulle starte op. Og jeg ved ikke, om I kan have andet end mig. Der er lidt støj. Men det er ikke møg. Og min favoritske. Min yndlingsske faktisk til sådan, du ved, at koge med. Salem, du hører stadig ikke til op med nudlerne. Jamen, jeg ved godt, det er et spændende stativ. Salem. Kom her.
Lad mor hjælpe dig. Ja. Så. Okay. Hvad siger du okay til, Juicy? Til cooking stream eller til alt andet? Tænkte, det var længe siden, at jeg har set mig lave mad egentlig. Så hælder vi lidt bacon ned. Og det skal nok gå, I know. Det er jeg sgu da ikke bekymret for. Og mikrofonen er klar og tydelig, ikke også, Juicy? Hvem fuck dytter? Jesus Christ. Så det her stykke. Spis det. Sådan der. Så. Det er jeg glad for. Jeg har også min røde mikrofon på. Den ene af dem, den anden, den ligger oppe i mit kolonialskab, fordi jeg var sådan, jeg skal nok bruge den senere. Så det skal nok en god idé, jeg sådan har den her udskudt, den her løbet tør for strøm. Så. Men lyset, det er også en lidt træls vinkel. Sådan virkelig træls. Selv for mig. At når jeg kigger op på til hans år, jeg faktisk, at man skal have solbriller på eller et eller andet. For den er så træls. Jeg tror, man tager en kasket på. Har jeg ikke en kærpæne et andet sted? Fordi solen går lige ned i mit ansigt. Hvis jeg har flashspottet fint, fordi så har det ikke været sådan noget lige i ansigtet. Hvordan er den her form for just chatting? Er det okay? Jeg prøver lige at have en kasket. Salim, kom. Du skal ikke være i mors kontor, det ved du også godt. Det var lidt bedre faktisk. Ikke meget, men lidt. Ja, så mange mennesker har kasket på, når man laver mad. Ikke så mange. Men når man ikke kan se noget, så er man nødt til at være kreativ. Og det er svært at sige, den måde lyset det er på. Så kreativt og kreativt. Bare lov til bare at ligge og stege sig selv. Mens det her kød lige ligger og tørrer. Så danser vi. Husk lige at skrive i chatten, venner. Giv mig noget at snakke om. Ellers bliver det her en lang cooking stream. Tror jeg lang cooking stream faktisk. Bacon skal I bare lov til at ligge og passe sig selv nu. Kyllingekødet, det ligger stadig og tør lidt op, så det får lige mens bacon lige får på panden. Og så har vi noget champignon, der bare skal i. Det er glas champignon, så skal de bare åbne sig i.
Ja. Det bliver lidt spændende. Hvad skal du lave, og hvor gammel var det? Jeg har altid fået pasta af kød, så der var mindre, men det var altid med oksekød. Men siden vi alle sammen ved, at oksekød det er steget så meget i pris, så laver vi det faktisk med kyllingekød nu. Det er lidt billigere, men også bare, at det er nemt at gå til. Så vi skal egentlig have pasta og kødsovs med kyllingekød, og så har jeg en kat, der ikke lige kan lade mig være her. Der river ting på gulvet ved køleskab. Hej. Jeg tror jeg var 2 år, eller jeg var ikke engang et år, der fik første gang, hvor jeg bare havde det ud over det hele. Da min mor sidder spaghetti og kødsovs, da jeg var mindre, så havde jeg det ud over det hele i hovedet og sådan nogle ting. Det er jo lækkert, at det bare bobler i sit eget væske. Det var fint nok. Hvor gammel var du første gang, du fik pasta og kødsovs? Eller spaghetti og kødsovs, eller hvad man nu kalder det i de forskellige steder. Hvad er der med dig at lave ballade lige nu, Salem? Skatter! Skatter! Jeg tror, at Salem gerne vil pantsættes. Jeg tror gerne, han vil pantsættes. Der går lang tid før baconen er færdig. Vi skal bare lige have noget af fedtstoffet fra. Der er lidt meget fedtstof i. Rigtig meget faktisk. Og det er jo ikke fedtet, man spiser det for jo. Eller det er der nogen, der gør. Og så meget skal der heller ikke sælges fra, bare det nok til, at vi kan lægge den der igen. At det kan stege sig selv. Så går det i gang med at blive stegt nu. Jeg var cirka 4 år. Damn! Jeg tror alle har fået pasta og kødsovs i en tidlig alder. Men generelt tager jeg lige et forklæde på her. Kan I stadig høre mig stream? Kan I stadig høre mig klart og tydeligt? Eller er det helt umuligt? Sådan der. Så. Skal jeg bare lige have bundet den her op. Og ved ikke engang, at banden, men jeg bare dobbeltknude. Og jeg tænkte jo ikke mere over det. Og så har jeg ikke givet at binde det op, faktisk. Sig endelig til, hvis I ikke kan høre mig mere. Så kan jeg altid bare rette mikrofonen, så sig endelig til. Nu sidder den jo gemt under mit forklæde her.
Ja tak, chef. Og jeg kan stadig høre mig klart og tydeligt, det er jeg glad for. Ja tak. Ja tak, altså se lige det her cooking outfit. En kasket og latexhandsker og ej altså. Og jeg har endda lommer i mit forklæde. Just say. Og det er vores airfryer, der står her til jer, der undrer jer. Så det er vores store airfryer. Vores køkken, det er meget småt, men det kan, hvad det skal. Man kan også sige, det gode ved de her mikrofoner, det er, at de er så klare og tydelige, at du ligesom kan have dem under en trøje eller et eller andet. Det er også bare lige herind, bare lige så jeg har plads i køkkenet. Ja tak. Men jeg glemte jo også noget at drikke med herud. Så er det godt, jeg har vand. Jeg har saftevand. Det her er det kylling, vi så skal arbejde med. Der er hakket kylling. Der er ikke noget spændende over det. Den var billig, da jeg købte den. Så man kan jo sige mange ting omkring cooking streams. Men de kan altså også være hyggelige nok at få lavet. Og man kan sige, i princippet kan du også bruge det til en YouTube-video, ikke? Ligesom mig. Ja. Man kan jo, altså i princippet kan du også tage det her nu, og så klippe det om til en YouTube-video senere hen, ikke? Get me right. Men det er også bare lige at have tiden til det. Ja. Har du heller ikke noget at drikke? Var det det, du mente? Drik. Så et glas. Det var det, jeg ville bruge til D&D, når jeg skulle spille en anden ting, der drikker noget, ville jeg bruge Ribena i stedet for meget andet. Jeg mente med kylling. Ja. Men altså nu var jeg inde og kigge, ikke? Altså hakket oksekød, det er jo bare steget så meget, og det er simpelthen prisen, der bare gør, at man sådan går over til alternativer, right? Vi har da også stadig på hakket kalv og svin og hakket gris. Vi ser de muligheder, der er, fordi det kan godt være, at det måske virker lidt mærkeligt. Men på den ene side, så vil jeg hellere kunne lave en stor gryderet med et eller andet, frem for ikke at kunne lave en stor gryderet. Fordi laver en stor gryderet, så kommer man altså bare længere nu til dags med økonomien. Vi lever jo utrolig meget af store gryderetter. Den her gryde, der kan være 10 liter i, den har I været mega glade for at få. Så det har jo bare været en optur for os at få den af mine forældre. Og det er bare så rart, at man ligesom du ved, kan lave så store retter. Men det betyder jo selvfølgelig ikke, at... Skal lige stå og varme op gryden. Men det betyder jo ikke, at det er nemt at lave gryderetter. Det tager jo selvfølgelig sin tid. Men også bare, hvis man kigger på... Nu køber jeg bacon for eksempel. Og det koster alligevel 30-40 kroner for 500 gram, ikke? Det er jo altså blevet mega dyrt generelt. Og man kan sige, uanset hvordan man drejer det, så er fødevarepriserne bare højere, og lønningerne stiger bare ikke med. Og man kan sige, for en, der har været i butik, så er lønningerne altså ikke de bedste at arbejde i butik. Nu har jeg været i butik i mange år. Og Sosu, de får en okay løn, vil jeg jo mene, i forhold til meget andet. Og alligevel føler jeg ikke, at man kommer langt på den løn, man får på grøntsager. Jeg føler, det er et problem overalt i Danmark, at man ikke har råd til et godt stykke rød bøf, fordi at de koster næsten 100 kroner for en enkelt rød bøf, ikke?
Så der er også bare rigtig mange vitaminer, proteiner og mineraler, man ikke får ifølge vores ernæringstrekant. Så skal vi både have kød, grøntsager, diverse grøntsager, igen fordi de indeholder de her protein, mineraler og vitaminer, ikke? Og det kan vi bare ikke undgå. Sådan en som mig, som måske har knogleskørhed senere hen i livet, så er det vigtigt, at jeg får noget af det grønne ind. Jeg får sådan noget som broccoli og sådan nogle ting. Men broccoli er heller ikke billigt. Og så kan man sige så meget, at de sætter jo fødevareprisen ned på grønt. Det er godt, men hvad så med alt andet, man skal have til? Man kan jo ikke bare sidde og spise grøntsager derhjemme. Så jeg synes, der ligger rigtig meget i de debatter omkring mad og dets priser. Faktisk. Så. Og PS, aldrig gør det her derhjemme, jeg har gjort, by the way. Det er faktisk begyndt at blive dyrere at købe McDonald's. Ja, eksempel i går. En Happy Meal, hvad tror jeg, den koster på Mac'en nu? Kan vi se den og køle af. En Happy Meal koster næsten 60 kroner alene på McDonald's. Og det er lige også bare mange penge, ikke? At give for en Happy Meal. Og det er simpelthen legetøj. Men altså overvej lige, man er en familie på... Hvad er det, en almindelig familie på nu til dags? I forhold til kød og sådan, i forhold til McDonald's. Skal vi sige, man er 2 børn, og så en far og en mor, eller en mor og mor, eller en far og mor. Det skal jo ikke være det, der gør det. Om man er det ene eller det andet eller det tredje, det skal jo sgu ikke gøre det. Men der er simpelthen en familie på 4. Right. Og man skal lige have købt det sidste til aftensmaden. Og man tænker, det gider vi sgu ikke gå på McDonald's. Og så skal børnene måske have en Happy Meal hver. Det koster 100 kroner. Og så er du ikke sikkert, at en menu er nok til mit forældrene. Så allerede der er du allerede af næsten med 600 kroner alene for 2 Happy Meals. Og et måltid for forældrene. Og det kan jo bare heller ikke være rigtigt, det skal være så dyrt jo. Altså bare at bestille en pizza koster jo nærmest en halv bondegård. Herovre hvor jeg bor, der kan vi jo bestille en pizza, som er så stor som vores spisebord nærmest. Forstået på den måde, det er, at den fylder et helt spisebord. Den er større end en familiepizza. Til 350 kroner. Fint, så det er nok til et par dage. Right. Men det er jo stadig mange penge for 350 kroner for en pizza. Og så skal du også have levering oveni, ikke? Så kan det godt være, der er til et par dage, men det er jo stadig mega mange penge. Hvis man er studerende, eller man læser til et eller andet, eller et eller andet i den stil, ikke? Så er det jo stadig rigtig, rigtig mange penge, man bonger ud for det. Og det er jo lidt det, jeg synes, der er sjovt. Det er, at det er blevet så dyrt på så mange punkter. Fordi også skal det koste så meget. Og gøre det ene og det andet og det tredje. Like, hvorfor? Hvorfor skal det koste så meget at leve i dagens Danmark? Så ved jeg godt, at folk siger, at det er fordi, der er krig. Jamen, er det virkelig fordi, der er krig, at de her fødevarer, de stiger, så mange unge måske ikke rigtig har råd til at spise? Eller måske skal leve af pasta og ketchup, som man nu plejer at sige. Det er jo heller ikke fedt for de unge, vel? Måske har de jo heller ikke råd til at komme ud og spise. De restaurantpriser, de stiger altså også bare, og de bliver heller ikke billigere. Der er jo ikke noget, der bliver billigere i dagens Danmark. Overhovedet. Men det er jo lidt skræmmende, kan man jo sige. Så skal det bare have lov til lige at ligge og trylle lidt op nede i gryden. Så man kan sige, at hvordan man drejer det, så er fødevarer stadig dyrt at handle med.
Og det er uanset om man er voksen, ung, studerende, så er alting bare... De vil have så mange afgifter. Det ved de nemlig. Og afgifter er det, der er problemet. Nu snakker jeg ikke så meget politik på en stream, fordi jeg synes jo ikke, politik det hører hjemme på en stream. Men fødevarepolitik er noget, jeg sådan lidt tænker, det er noget, vi alle kan relatere til. Men også bare, når vi snakker, der mangler sygeplejersker, der mangler læger. Men der er jo ikke rigtig nogen, der sådan, du ved, kan gøre noget. Fordi sygeplejersker, det er jo ikke en betalt uddannelse. Det er på SU. Så der er nogen, der skal hjem og læse sygeplejerske. De kan ikke, fordi pengene ikke er til det. Så hvad gør man så? Ikke? Altså, man sætter jo ligesom hele Danmark i stop på en eller anden måde, ikke? Giver det mening? Eller er jeg bare... Og så er det fint nok, jamen så vil man fjerne afgiften på chokolade. Jamen det gør I bare. Hvad så med afgiften på frugt og grønt og så videre? Så jeg fjerner afgiften på alt det usunde, i stedet for at sætte det ned til det sunde. Okay, jamen det er godt. Og jeg kommer ikke og siger her, at politik det ikke er en god ting. Politik kan være en god ting, men også er forskel på, hvad man diskuterer. Og jeg ved ikke, om der er nogen, der kan følge mig derude, eller om det lyder virkelig dumt. Det er nogen, der fortæller mig. Så jeg synes, der er mange ting i dagens Danmark, der ikke hører sammen, eller hænger sammen. Så er de samme på køl forresten. Så det der med, at der er afgifter på alt, det kan også bare ødelægge det hele samfund jo. På rigtig mange punkter. Det er fordi, jeg gør ting klar, så det bare lige skal over i sovsen, når det er... Skatter, er du sikker på 1 kilo er nok? Så det kan godt være mig, der rambler. Det kan også bare være mig, der er lidt, you know, over the top. Omkring alt det her med fødevarer. Fordi det er jo trods alt også vores generation, der kommer til at gå ud over senere hen. Også det med lønningerne, det ikke stiger. Det kommer jo til at påvirke os resten af vores liv. Og vores børns liv. Og så videre, og så videre, og så videre. Så det er jo lidt ligesom sådan en cirkel, der har blevet startet. Så man kan jo lidt håbe på, at den stopper på en eller anden måde, ikke? At undcirkelsen den stopper. Kan også være, at den ikke gør. You never know. Så endelig kom med spørgsmål i chatten, hold den kørende et eller andet. Jeg kan se, at vi har 8 mennesker herinde, så spørg endelig løs. Hvis der er nogen, der gerne vil vide om mig, spørg, hvis der er noget, I gerne vil snakke om og sige til. Så kan vi da godt snakke om det. Ja, som sagt, jeg er åben for alt nærmest. Læg mærke til, at jeg sagde næsten for alt, ikke også? Næsten. Men ja, så det... Men jeg føler også bare, at Danmarks samfund er ved at falde fra hinanden på rigtig mange ting. Generelt. Jo, det er. Hun skal ikke sige nej derinde. Så er der måske ikke plads til flere majs i den skål der. Jeg tager lige en ekstra skål. Jeg prøver at arbejde struktureret, venner. Okay? Jeg prøver at arbejde struktureret.
Om det går godt, det ved jeg ikke. Men vi arbejder struktureret derhen af. Så står Majse der og er klar. Skatter. Skatter. Tror du 1 kilo er nok? Der er bare ikke så meget kød at give af. Jo. Det skal nok blive godt. Hvor mange ingredienser kommer du i? Det er meget forskelligt, hvilken smag jeg vil have. Forstå mig ret. Det hele det er sådan lidt forskelligt for, hvad laver jeg, hvordan smager den, hvad jeg er i humør til. Jeg måtte jo lige ringe til min mor tidligere og være sådan lidt, hej mor, jeg skal lave pasta og kødsovs på kyllingekød i dag. Hvad skal jeg putte i? Hvad kunne jeg godt at putte i? Og fun fact, inden I spørger. Den eneste grund til at spørge, hvordan jeg laver mad, det er fordi min far var med i Masterchef. Han var med til audition for nogle år siden, så man så audition på tv'et. Så hvis I har set en audition med en, der hedder Torben Viggo, så er det min far. Men i hvert fald. Hans audition blev kortvist på tv'et i sin tid. Så ja. Så han har jo gået og forberedt sig op til Masterchef, for mine forældre er bare gode til at lave mad, så de har et madhjerte, de elsker at lave mad. På rigtig mange punkter. Så jeg putter jo lidt i, hvad jeg føler for-agtigt, og hvad jeg synes, der passer ind. Giver det mening? Det er sådan lidt, det er sådan lidt en roulette, sådan, hvad har jeg lyst til i dag-agtigt. Hvad kunne smage godt? Skal der mere fedtstof i? Ja. Sådan der. Så det er meget forskelligt, hvad jeg putter i. Jeg laver aldrig det samme flere gange. Jeg prøver altid med nogle nye ting. Frem for at gøre det samme om igen. Au! Det kan jeg simpelthen ikke gå op. Så gør jeg det, jeg plejer. Mig, min mand og hans kammerat skal spise i aften. Så vi bliver 3 mennesker. Så det var egentlig et meget fint antal. Men nogle gange så kan jeg godt være i tvivl om, hvornår er noget for lidt og hvornår er noget for meget. Giver det mening? Så vi bliver kun 3. Dog kun 3. Sidst vi spiste, der var vi 4, men der lavede vi også flæskesteg og lidt af hvert. Sådan der. Så tager jeg lige noget at drikke her. Jeg har ikke hældt vand i pastaen endnu. Den står lidt derovre på komfuret, bare lige at passe sig selv.
Så skal den være fin. Nu venter jeg egentlig på, at jeg kan smide tomaten i. Og det sidste kød, det er stegt. Det er det nu. Yep. Så. Som I kan se, så er jeg lige i gang med at hælde tomat over i. Hvordan er det, jeg streamer på den her måde, med den her, der bevæger sig frem og tilbage? Er det forvirrende? Er det træls? Er det okay? Jeg er meget interesseret i at høre jeres mening. I det hele. Faktisk. Det kan da godt være, at den bliver lidt tynd, den her sovs. Ej. Sådan der. Så skal den lige tage lov til lige at stå og samle sig. Ned! Tak, Salim. Jeg synes, det er nice nok. Det er også nice. Og man kan sige, det jeg så plejer at gøre, når det er, jeg har lavet mad, det er, at jeg begynder ligesom småt at gå ud op. Denne her, ikke? Og skraldepose nok det bedste, jeg nogensinde har købt. Den dufter af hindbær. Så hvis man ikke vil have en skrald, der lugter, så alternativ, så kan du få en skraldepose, der dufter af hindbær. Det er også meget rart en gang imellem. Kato! Ned! Så, ned. Det gider jeg ikke, Salim. Ned! Salim, det gider jeg ikke. Enten så lader du være med at være i køleskabet, og så hopper du ned. Min kat er virkelig dum. Hvad står det her? Jeg vil anbefale, hvis du skulle lave en YouTube-video, du bruger kamera med det, men jeg bruger flere kameraer på samme tid, hvis du skulle lave en gang om måneden cookie stream. Det vil være, når du følte det. Ja. Ja, jamen det kunne sagtens være. Men altså, jeg har kun et kamera. Det er min telefon. Der er noget, jeg ønsker mig, som er sådan en kamera, man også kan sætte op. Som er DJI også. Men den koster det 5.000, det kan gøre det. Det er selvfølgelig ikke, jeg har pengene til. Faktisk. Så kan jeg begynde at putte ja, som I kan se, så kan jeg godt lige rydde op efter mig selv med det samme. Fordi så har man ligesom et rent køkken til at gå til. Så kan vi lige sætte herud. Så er der dåser der. Fordi så tænker jeg, at vi lige lader sovsen stå og koge lidt. Og også bare så vi kan begynde at sætte pastaen over nu. Og Svend han er lidt langsom, vil jeg gerne lige sige. Og jeg har ikke det bedste greb i mine hænder, efter at have fået orden på hospitalet. Så mit greb til mine hænder, det er altså ikke det bedste. Så jeg er svært ved at holde fast i nogle ting. Men det er, hvad det er, you know. Spændende. Vi har ikke flere bouillonterninger. Nå. Men så hælder vi salt i stedet for.
tænker jeg begynder at krydre den der lidt. Bum. Bum. Du skal bare putte det hele i. Du skal bare lige sørge for at få det balanceret med alt det her mørke i. Sådan der. Så gik den væk igen. Men igen, jeg følger aldrig bøger, når jeg laver Juicy. Det der er mig, det er ligesom, når jeg sidder og spiller Diablo. Jeg kan ikke følge en bog på den måde, når jeg laver mad. På nogen måde. Jeg er lidt ligesom nødt til bare at gøre det på freestyle. Fordi det der med at følge en bog, det er Rizzy ikke god til. Og det gælder alt. Hej. Gælder sådan set alt, jeg laver. Jeg er ikke god til at følge bøger. Hvis jeg er god til at følge en bog, så i stedet for at homebrew Diablo, så havde jeg da jo nok valgt ikke homebrew. Michael, jeg skal have brug for hjælp. Jeg skal have brug for hjælp. Spillet siger, at jeg kan chain den her. Ja. Jeg kan bare ikke komme til at chain. Men ja. Nu var det bare... Jeg ved godt, det var et eksempel. Men jeg vil også bare sige det, du ved. I stedet for at være helt sådan... Jamen, det vil jeg gerne. Så vil jeg jo også hellere, du ved, være ærlig omkring det. Giver det mening, min ven? Det der med hellere at være ærlig omkring en situation, når man laver mad. Også selvom det er dumt. Så kan jeg faktisk få det her i. Så med. Yes! Jeg har lyttet efter min fars undervisning til madlavning. Kan jeg godt se nu. Det der, jeg lige skal presse, for lige at få det der skrald af der. Og lige nu skal jeg meget små stykker hvidløg i, fordi hvidløg det er stærkt. Hvidløg er meget stærkt i smagen på mange måder. Jeg putter måske... Man kunne godt det, man putter et stort fedt hvidløg i stedet for at skære det i små. Fordi så... så er det nemmere. Men også bare, så kan hvidløget få lov til bare at ligge og afgive smag, og så kan man jo fjerne det igen bagefter. Så snart man lige er færdig med sovsen, så kan vi jo bare lige fiske det op med en ske eller en kniv, eller hvad man nu lige har ved sig. Og på den måde kan man jo så også få hele hvidløg i, hvis det er det, man er til. Men jeg foretrækker de her små hvidløgstykker. Fordi det giver altså også noget, der bare får lov til at ligge nede. Så til en stor portion vil jeg jo nok bruge 3 af de der ting. Måske et halvt hvidløg, ikke? Sådan cirka. Men igen, det kommer an på, hvad man går efter at få. Ha! Den knækkede sgu lige midt over. Fantastisk. Fordi jeg regner også med, at der skal almindelig løg i og sådan nogle ting, så jeg regner jo ikke med, at... Man skal også vide, når man arbejder med hvidløg, så er de meget fedtet omkring skallen. Jeg lyder næsten som min kok, men jeg skulle tro, jeg vidste, hvad jeg lavede. Jeg fandt det til at stå og simre lidt. Jeg skulle næsten tro, at jeg vidste, hvad jeg lavede, var. Du skal putte dem, du skal ikke putte dem i en bøtte og så ryste dem. Nej, det gør jeg aldrig. Jeg maser dem altid manuelt, så får jeg et bedre resultat. Så det er sådan det, jeg godt kan lide at gøre. Men tak for tippet, Lille. Det skal jeg huske en anden gang. Jeg foretrækker faktisk at gøre det på den her måde.
Tro det eller være. Jeg foretrækker faktisk den her måde. Sådan der. Og resten, det kan vi koppe i en bøtte. Kan lige have alle skralderne væk, og et stykke hvidløg mere. Så. Jeg har været så vant til at gøre på den her måde, at det skulle lige sådan den ene eller den anden måde. Ja, jeg kan godt mærke, at mine fingre begynder at blive klistret nu. Ui. Hvad så Lili? Har du haft en god dag? Husk, jeg kan ikke lige se chatten, medmindre jeg lige kigger over på jer, når jeg lige går med mad. Har du ost? Jeg kan ikke lide ost, så der kommer ikke ost i. Så kan man tage ved siden af. Jeg kan ikke ost, og det har jeg aldrig nogensinde kunne. Ej, når jeg var mindre, kunne jeg spise masser af ostehaps. Men efter jeg blev voksen, så jeg kan simpelthen ikke lide ost. Jeg kan godt spise det på pizza, jeg bestiller ude, fordi det er sådan noget mozzarella-ost, man ikke kan smage. Men kan jeg smage osten, så føler jeg sådan, at jeg skal ud og kaste op. Det er lidt træls faktisk at have det på den måde. Så kan jeg få lov til at lægge afgive. Jeg stiver lidt rundt i sovsen, venner. Så. Det her skal lige i en bøtte. Har et låg der, vi har ikke en bøtte. Jo, der er faktisk der. En lille bitte bøtte. Har holdt søndag på en søndag, det lyder fandme også dejligt. Faktisk. Så der er en bøtte i en bøtte. Undskyld. Undskyld, kan jeg få en hjelm med fjer? Jeg har ikke nogen hjelm med fjer. Hvis der er sauce, hvis det var en sauce, hvad sauce ville det så være? Jeg vil være en champignon sauce, højst sandsynligt. No doubt en champignon sauce. Og jeg tror, at min mand vil være en flæskesteg sauce. Jamen, så du må lige underholde dig selv lige nu. Jeg laver mad. Så skrætter vi lige løg. Der. Jeg tror, vi tager bagefter. Så lige med at skære løget ud. Beklager lige koncentrere mig, venner, om det her, det skal lige koncentrere sig om at gøre. Giver det mening? Så skal jeg nok se, om jeg kan følge med i chatten. Jeg kan simpelthen ikke følge med lige nu. Jeg har ikke lavet store gerninger i dag, ikke andet end at lave kage med min datter. Det lyder også hyggeligt. Kage, det kan altså også noget. Jeg elsker selv kage.
Jeg var engang god til at bage, og så vedligeholdt jeg det ikke. Og bage, det er jo sådan noget, man skal vedligeholde. Det har jeg været rigtig dårligt. Så hvilken kage bagte de så? Chokoladekage, brownies. Fordi jeg står lige og finhakker min løg nemlig. Så der kommer friske løg i også. Og så vil jeg ikke putte mere løg i nu. Nu er der et halvt løg i. Hvad satan? Har du lavet kage? Giv! Jeg har ikke lavet kage. Lily har lavet kage med hendes datter. Jeg er i gang med at lave cooking stream. Jeg laver pasta af kødsovs med kyllingekød. Så ja. Altså, jeg vil gerne lige sige, kompakte æsker. Det skal de have. Så. Sådan der. Og så vil jeg jo selvfølgelig gerne have alt det her skrald. Så kaster vi ned i vasken. Jeg ved ikke, om I kender det der med, at skrald er bare overalt. Sådan noget som løg og sådan nogle ting. Så jeg synes, smart, ikke? Og så kaster jeg det ned i den her stegepande. Eller kasserolle. Fordi så er det bare lige at vende hovedet i vejret på den, når det skal tømmes. Og der skal løg ud. Det er jo bare løgn, var. Men ja, nu får I endelig at se den gimpe, min mand købte til mig i gave. I årsgave, tror jeg det var faktisk. Han købte den her til mig, som gør, at den følger med mig, når jeg går og følger lidt movements og sådan nogle ting. Den har han jo investeret i til mig. Så jeg kunne lave nogle flere Just Chatting streams. Men også bare, at det var fedt bare at have. Og nu er jeg stået stoppet i køleskab. Hej. Jeg skal lige med rundt igen. Hej. Sovsen er blevet til lige at stå nu. Så hælder vi majs i. Vi skal have lidt sundt, ikke? Og den her kan vi godt bruge til cocktailpølser. Skal jeg lige have en gaffel til pastaen. Så lige at rydde rundt dernede. Så. Så ja, nu skal jeg til den. Komme salt i vandet, det har jeg gjort. Jeg har allerede puttet salt i vandet til pastaen. Det er noget af det første, jeg har gjort. Nu prøver vi også putte en grøntsagsbouillon i. Men vi havde ikke flere bouillonterninger. Så tænker jeg, så prøver vi også i salt i. Så der er allerede salt i. Hvilket er mega rart. Så. Og jeg kan godt lide at få det meste ud af mine råvarer som muligt, så jeg skærer nogle gange cocktailpølsen ud, bare for at få lidt mere fylde i. Så vi har lidt af det hele i. Hvad står der der? Tip næste gang du skal skære løg, så lad være med at skære toppen af, så du har et håndtag, så du kan skære af den ene vej, og så holder du toppen, mens du skærer den anden vej, så bliver det tern. Det skal jeg have i mente, udover at jeg nok kommer til at skære mig selv på den måde. Hør her, jeg har skåret mig selv. Vi sad og spiste rundstykker. Og så skulle jeg da lige, du ved, skære rundstykker over til mig og min mand. Vi har jo Fiskars. Og jer, der ved, at Fiskars er, I ved også, at deres knive er for skarp. Ikke? Altså virkelig skarp.
Så jeg kom jo til at ramme mig selv med den der brødkniv lige i midten af hånden. Heldigvis var det kun lige, du ved, sådan en lille snitsår. Ikke noget, der krævede Gøstrup-tur, eller hospitalstur, eller noget som helst. Men jeg havde skåret mig alle steder, så havde jeg lige skåret mig lige i blommen. Lige ind i blomme. Så det var jo rigtig smart af mig. Og grunden til, at jeg kan skætte på, det er fordi, at solen, der vender mod mig, den er meget skarp. Så for at se chatten, så er jeg nødt til, som du ved, at have noget skygge. Så det har jeg jo så lige gjort. Jeg kigger på chatten i 2 sekunder, I skal huske. Det er lige før, jeg burde have chatten til at stå hernede også. Men jeg har altså ikke lige noget, jeg både kan se chat, og det ene og det andet, og det tredje, og det fjerde, og det femte, og det sjette. Giver det mening? Super. Ikke mening. Men så vil vi også virkelig teste min Gimbit, som jeg skal rundt med til Gamebox. Jeg har brugt den meget få gange. Fordi at jeg simpelthen ikke har været nok ude her på det sidste. Jeg har også haft meget skole og sådan nogle ting. Og nu går jeg til at kaste dem over i. Det skulle lige være over i skålen herovre. Jeg tror lige, at vi tager 2 mere, og så tror jeg, det er nok. Og så kan vi altid skære nogle flere senere. Vi skal tænke over, at jeg har næsten fyldt en hel skål op. Sådan der. Tada! Ja, cooking stream. Det har du helt ret i. Og over med dem. Så. Så kan jeg faktisk stikke dem herover i stedet for. Så de ikke ligger i noget, der ligger og flyder. Her. Sådan der. Og ny gaffel. Ny gaffel. Så der hedder bouillontagen, der stod her nu. Det er, hvad det er. Sig til, hvis I gerne vil høre, hvad det er, jeg putter i, eller se det, så skal jeg nok vise det. Sådan der. Så viser jeg det gerne. Men det er ikke sikkert, at det er noget, alle har lyst til at se. Giver det mening? Og det kan godt være, det så derude meget putter i. I skal huske, det er måske en 3-dobbelt portion, det her. Og det skal fryses ned og whatever. Så det kan godt virke voldsomt, end det egentlig er. Husk det. Så husk, det ser voldsomt ud, end det egentlig er. Just in case I skulle synes, det ser meget voldsomt ud.
Nej, fire måder ting, så gå på den her. Lige om lidt godt, så skærer jeg mig selv. To sekunder. Mus, kan du åbne den her? Der er gang i min chat. Nej, men nu kan vi jo ikke alle sammen se lige så godt ud, som du gør, Streif. Tak. Og han fik den åbnet. Vi laver pasta af kødsovs med kyllingekød. Min mor sagde en lille bitte smule af det her, for at give det noget dybde. Det er faktisk god, den her. Det er virkelig lækkert. Så jeg er nødt til at smage på maden. Det brokker jeg mig ikke over. Jeg er nødt til at smage på, hvordan det smager jo. Næsten i hus. Så skal der mere det andet i, faktisk. Sådan der. Au. Så skal det bare have lov til lige at stå og samle sig lidt. Og så håber jeg, at vi har kniven nok til, når vi skal spise. Så skal I have lidt ekstra. Det er virkelig lækkert. Men altså, jeg har også været i gang i 20 minutter nu eller sådan noget, for at blive helt færdig med maden her. Det tager altså også en tid at blive færdig med. Hvis vi lige skal være kreative. Sådan der. Sådan der er fint. Så vil jeg lave plads. Så ud af dem lige op for mig selv med det samme. Og så godt jeg nu kan, ikke? Så venner, nu kan det godt være lyset kommer til at være lidt irriterende for jer. Så kan det godt være, at lyset kommer til at være lidt irriterende for jer nu. Jeg skal altså lige herover. Så kan I også se mit køkken nu. Så som jeg siger, lyset kan være irriterende. Men vi skal jo også lige have taget opvasken jo.
Det er lækkert bare lige at få ryddet op bagefter, man har lavet mad, ikke? Perfekto. Så skal de lige stå og druppe af. Men de skal derover i. Så var det faktisk ikke længe før vi er færdige med streamen jo. Det er så ærgerligt, var. Så skal vi ind og spise lige om lidt. Ej, jeg regner med at komme online igen, når jeg lige har spist. Der går nok kvarter 20 minutter. Hvis ikke en halv time. Kan jeg, hvor lang tid det tager at spise, om vi ser noget imens, eller hvad vi gør. Jeg plejer nemlig at sidde og se serien, når vi sidder og spiser. Vi er faktisk i gang med X-Men 97 lige nu. Så det er jo mega nice. Sådan der. Sådan. Som I kan se, så er der god struktur på, var, når man går og rydder op. Og du rydder den. Sådan der, tak. Det kommer ikke til at ske, fordi min mand er ikke glad for at være med på kamera. Det er min kammerat heller ikke. Og det kommer ikke til at ske. Beklager, venner. Måske en anden gang. Måske en anden gang. Så fik jeg ordnet mit nye headset. Sådan. Kom der. Ej, hvor flot du er. Hvor vil du stå her ved siden? Hvor stå deroppe? Jeg håber ikke, du falder ned. Du skal ikke sikkert deroppe. Der. Så er du at stå. Og det var den her kniv, jeg skar mig på, venner. Sidste gang. Hov, det skulle da rene dem der. Også der er noget i opvaskeren, der er rent. Spørg mig ikke. Så. Det kan måske også det ud. Så lige med den her ned. Så tager vi alle skålene. Kom derover. Så hvis jeg ikke kigger så meget nu, så er det fordi, jeg som sagt står lige og ordner mit køkken her. Lige at få alt lagt ned på de rigtige hylder og få gjort tingene. Kunne det ikke være sjovt at også lave en cleaning stream, rengøringsstream var? Vil I ikke bare elske at se mig spille House Flipper Simulator i virkeligheden? Det var en joke. Så skal I have alt det her fedt ud af bunden.
Ja, det der bacon, for det skulle bare ud. Hvor er min... Så var det ikke længe før vi er færdige, venner. Det er altid vigtigt at have en tæt, at det virker. Og så kan vi lige trække sovsen ud her. Bubelum. Det er også ikke, at jeg har bemærket det, så drypper sveden af mig. Puha. Det var sgu hårdt. Puha. Så kan vi rydde det sidste op, når vi har spist. Så. Men ja, det er for sådan, jeg står og laver mad. Nu skal vi jo så bare lige have dækket bord og gøre klar til at spise. Og så skal køkkenet selvfølgelig ryddes lidt mere op bagefter. Men det tog også 20 minutter at lave mad alligevel. Og I kan se, siden drypper jeg mig. Så lad mig sige det sådan. Det har været en varm fornøjelse at lave mad. Men det er meget hyggeligt at dele min passion for madlavning. Jeg elsker jo ikke bare at lave mad, jeg elsker også sådan, eller skal jeg elsker også at lave mad. Så, og mikrofonen sidder her, som I kan se, den sidder inde under. Og så fordi, i det skulle jeg sidde og gemme mikrofonen, så den ikke blev væk. Hvis den skulle tage for strøm, så gemmer jeg den i kolonialskabet. Så. Med det sagt, så vil jeg sige tak fordi I så med. Og vi ses, når jeg engang har spist til noget epic et eller andet, jeg ved ikke hvad. Så, vi ses venner!